jer, hvordan man laver et pælestik. Det er egentlig meget simpelt. Jeg vil først lige vise jer, hvordan det ser ud. Så jeg laver lige hurtigt. Pælestik, så sådan her. Det bruger man til en fortøjning. Og nu vil jeg vise jer, hvordan I kan gøre det. Jeg vil både vise jer en ramse, og så vil jeg vise jer den normale måde, hvis man skal sige. Eller det er den samme måde, bare ikke hvordan man gør det. Først, vi skal gøre, det er, vi ser, at vi har en højre snor og en venstre snor. Så tager du den højre snor, og ligesom skaber et øje ved at bue den opad og rundt om. Så det ser sådan her ud. Så tager du den højre snor igen, og putter op igennem, og så tager du den rundt. Du skal ikke tage den helt igennem øjet. Så tager du den rundt om den midterste snor, og op igennem øjet igen. Og så tager du det hele, sådan her, holder her, og så strammer du til. Så kommer det til at se sådan her ud. Nu vil jeg vise jer ramsen. Der var engang en sø. Og nede i den sø var der et uhyre. Uhyret kom op af søen, men ikke helt op, rundt om træet, og så gik den ned i søen igen. Sådan laver du et pælestik. Hej hej.